tager haremasken og går ud. Jeg er visevært. Jeg har ikke faret gaden i over en måned. Luften er hvid af fugt. Det er en halvmaske. Mit baghoved er bare mig med fedtet hår. Grønblåt farvet beton markerer trappeopgang med nakken tilbage. Et gråskimplet hoved kigger ud på syvende sal. Jeg har haremaske på. Jeg holder en forelsket hest i hånden. Jeg bærer på en pose fra Kvickly. Jeg har drivvåd. Jeg kan se et p-skilt igennem hendes udkårne. Jeg tager haremasken af lige uden for hendes grønblå opgang. Jeg går hjem igennem parken.